Tina Langoni Rasmus. Tina Langoni Victor. Gina Langoni Nani. Gina Langoni Oscar. Nawewe. Gina Langoni Vibe. Okay, hvis jeg skulle beskrive Zanzibar med tre ord, så ville det nok være flot natur. Der er virkelig flot natur her. Der er rigtig flot hernede, sådan rigtig smukt. Lige meget hvor du kigger hen, så er det sådan noget nyt at se. Det virker sådan, det virker lidt urealistisk med de her hvide sandstrande, og det er bare noget helt andet. Flot der. Ja, det er noget helt andet i Danmark. Ja. Og så menneskerne, de er virkelig imødekommende befolkningen. Ja, befolkningen er virkelig imødekommende, og de er så glade. Og når du møder nogen, så siger du jambo. Man siger hej. Jeg tror på, at det er uheldigt, hvis det er, at du går forbi en, uden at du siger hej til personen. Ja, og så kan man bare stå og snakke med en lang tid. De elsker at stå og snakke med en, og nogle gange så kan man nærmest stå med en halv time. Ja, det er meget anderledes i forhold til Danmark, hvor det er man sådan, går bare forbi. Ja. Hvis jeg skulle beskrive Zanzibar med tre ord, skulle det være varme. Varmt. Virkelig varmt. Og meget, meget varmt. I hvert fald varme. Det, ja, varmt. Det er vi enige om. Virkelig, virkelig varmt. Ja, varmt. Varmt. Jeg synes nu bare, at det er varmt. Varmt. Og lidt mere varmt. Som er meget varmt. Den største oplevelse på Zanzibar, det var de hvide snorkle på vores kandag. Ja, det synes jeg også. Der var rigtig mange sådan flotte fisk og... Jeg synes også snorkling, der var snorkling, det var virkelig specielt, og de der koralrør, det var virkelig flot. Ja. Og alle de forskellige fisk, og så også det videre. Kigge på søstjerner. Den fedeste oplevelse hernede, det var, da vi var på Spice-tur, og kom ud og opleve... og se, altså, hvad man kan gro hernede, som man ikke kan gro hjemme i Danmark, det synes jeg var virkelig fedt, og så smage på alting. Mm. Ja. Ja, det var virkelig fedt. Ja. Sådan, man var ude i junglen og få lov at smage lige der. Der var virkelig mange anderledes ting at se sådan. Ja, jeg har været på lystingspiloterne jo, og der er vi ude at paddleboarde. Det var mega fedt. Altså, det har jeg aldrig prøvet før, så... Så sejlede vi igennem en masse små kanaler, eller hvad man kan kalde det. Ja, og en buske. Ja, en buske. Med meget flot natur. Det var vildt fedt. Den største oplevelse på Zanzibar har nok været kulturen og menneskerne. Den måde, det hele, altså helheden i det hele, bare hvordan folk er, hvordan det hele skiller sig fra Danmark. Og se, hvordan folk bor hernede. Ja, de er virkelig fattige. Ja, det er sådan virkelig en omvæltning sådan i forhold til, hvad det er, man kommer det er fra. Det er meget anderledes. Og ellers er det også bare det med at møde lokalbefolkningen og sådan opleve en helt ny kultur. Det synes jeg er rigtig fint. Jeg synes helt klart, at den største oplevelse var at dykke. Ja, det var fordi, vi så simpelthen så mange fisk, og det var bare noget helt andet end at dykke i Danmark. Jeg synes også helt klart, at det var dykning, fordi der var så mange, så det var fedt at se så mange flotte fisk, man har altid set før. Så det synes jeg ikke, der var noget af det fedeste. Her på højskolen er det ret fedt at bo, fordi at der er mange forskellige sådan, fællesarealer, man kan hygge sig på sammen med alle de andre. Og det er også rigtig hyggeligt her, altså der er sådan mange hyggesteder, man kan sidde. Ja. Med hængekøjerne og derovre ovenpå oasen. De fleste af os bor i bungalows, som så også minder lidt om... Det er i hvert fald noget andet, end det vi har derhjemme. Jeg tror også bare, jeg fik sådan et indtryk af, da det, inden vi tog afsted, sådan af, at det var egentlig sådan ret primitivt. Sådan, ja. Jeg havde fået at vide, at der var ikke dør til det toilet. Ja, sådan, ja. Det troede jeg, så jeg var glad for, at der er sådan... Der er dør. Det fungerer fint nok. Ja. Jeg kan godt lide det. Ja, det kan jeg også godt. Jeg synes, alt er sådan mega fedt, og det er meget svært. Det er bare hele oplevelsen. Ja, bare det specielt. At være. Det er virkelig meget.